Her igen, nu hvor vi har bevist panserformen, kan vi så bruge den til at vise, at når man har sådan en differential ligning, en proportional differential ligning, så er løsningen givet ved c gange e k i x. Så beviset er faktisk handler om at genkende. Så vi vil gerne omskrive vores differential ligning, så den ligner det her førsteordens lineære differential ligning. Ikke? For så kan vi bruge formlen for panser. Så det vi gør, det er, at vi kigger på vores differential ligning. Y mærke er lige med k gange y. Jeg rykker det helt over på den anden side, så vil der stå y mærke minus k gange y er lige 0. Så nu kan jeg genkende det, ikke? Fordi her står der y mærke svarer til y mærke. Så mit ax, så her i det her tilfælde, mit ax i panserformlen svarer til minus k. Fordi ax gange y, så ax gange y står her, så det der er foran af y, det er så mit ax funktion. Og ligeledes bx, der står 0, så vores bx her, det svarer til 0. Og for at færdiggøre det, så ved vi, at hvis jeg skal integrere, hvis jeg skal finde stamfunktion til min lille ax, integrere minus k, så giver det blot k gange x, ikke? Minus k gange x. En tilføjebej et x på. Så vi har ax, vi har stor ax, og vi har bx. Så lad os prøve at sætte den ind i vores løsningsformel, for at se, om vi kan få genskabt løsningsformlen. Så igen, vi sætter dem ind i løsningsformlen for panser, så det er y er lige med e minus mit ax, det er jo minus k, så det er minus k gange x. Den har jeg sat herover. Gange integralet. Bx det er 0, så 0 gange med e minus k gange x. Mit ax, det er x, plus c gange e minus, og ax det er så også minus k gange x. Og så kan vi se, det her integral 0 gange med noget vil give 0. Det er bare 0 dx gange med e kx er lige med y, plus c gange e minus minus giver plus k gange x. Og så kan vi se, når vi integrerer 0, så får du stadig 0. Altså du får 0 gange x, det giver stadigvæk 0. Så alt det her, der står her, de bliver gange med 0, og så forsvinder det. Så tilbage har vi kun y er lige med c gange e k gange x. Så altså, vi kan sagtens bruge den første ordens differential ligning til at fremkalde den proportionelle differential ligning også. Yes.